det er så holdspil. Noget som er FIFA 15 Ultimative. Og så et rigtig godt hold med 2 guldspillere. Og så skal det lige oven her, hvad nu det hedder. Jeg kan så ikke lige helt forklare, hvordan det er sådan, men det er en rigtig god en, der spiller det her. Så han troller det hele på 1 minut nærmest. Og så er der en, der ligger sådan noget og filmer om bare. Og så spark dommeren ned. Jeg kan ikke lige helt forklare, hvordan man spiller det her, men jeg aner sgu ikke. Og der var der lige en kæmpe afbrænder. Hold da op, det er spændende det her. Selvom der ikke kommer nogen mål, så er det sgu alligevel spændende. Og så firer han den ud over, og jeg aner ikke, hvordan han kan det. Nå. Så banker han den, og han brænder. Så er der en lige, der bliver skubbet ned. Og så er der alle mulige Giganto-spillere her.